Godt. Jeg har jo lovet at lave en guided... Godt. Jeg har lovet at lave en video, hvor jeg viser jer, hvordan I sætter bridgen op ind i Home Assistant. Bridgen, den kommer sådan her, med sig som sig selv. Du skal bruge et USB-C-kabel, altså et kabel, der er USB-C i den ene ende, og USB-A, eller hvad der måtte være i den anden ende. Og det er fuldstændig lige meget, hvad det er. Du skal selvfølgelig bruge en strømadapter, der passer dertil. Og så skal du selvfølgelig sætte det her stik herover i din inverter. Så lad mig lige vise jer, hvordan vi gør det. Godt. Nu har vi sat bridgen til en strømforsyning, så den er forsynet med strøm, og vi har koblet den i inverterens RS485 stik. Nu skal vi have sat bridgen på vores netværk, og det her der er det vigtigt, at det er det samme netværk, som du kører Home Assistant på. Og sådan er det jo så generelt med alt med Home Assistant. Det er vigtigt, at man kobler alting på det samme netværk, for ellers så kan det ikke findes ind i Home Assistant. Det vi gør, det er, at vi åbner vores netværk her, søger efter netværk. Og her, der skal den fremgå som noget, der starter med ESP32, og så en vilkårlig kode herefter, alt efter hvilken enhed af dem du har. Og der klikker vi på. Du kan også gøre det på din telefon. Det er faktisk nemmere at køre det ind igennem en telefon, end det at gøre det på computeren. Men når vi så har klikket derpå, så åbner der sig et vindue, der ser ud som det her. Og der trykker du konfigurer Wi-Fi. Og så skal du vælge, hvilket Wi-Fi du vil have den på. Det her det er dem, den kan se, der er. Og hvis ikke det kommer frem herop, så skal du skrive dit SSID her, og selvfølgelig dit password. Jeg kører alt mit på DQ-netværket. Bum. Så trykker du Save. Og så må du egentlig godt lukke det vindue ned igen. Nu forsøger enheden at komme på dit netværk. Og her, det er der vi skal bruge det program, der hedder Advanced IP Scanner. Og jeg har lagt et link her under videoen til Advanced IP Scanner. Der er også nogle router, som den jeg selv har fra TP-Link. Den kommer selv frem og fortæller, at der er en ny enhed, der er koblet på netværket. Og så er den nem at finde derigennem. Men nu skal vi ind for at finde IP-adressen til bridgen, fordi nu har vi tildelt den en lokation på vores netværk. Her trykker du Scan. Og så kan du herigennem se alle de ting, der er koblet op på dit netværk. Det kan godt tage et minut eller to, alt efter hvor meget du har på netværket. Og så kan man sådan set et eller andet sted bruge en udelukkelsesmetode, fordi man kan se, at de alle sammen de har et navn, altså i forhold til, hvad de repræsenterer, og hvor de kommer fra. Og her, vi skal have fat i en, der ikke har et navn. Og det har jeg så en her, der ikke har. Den hedder 192, 168, 68, 73. Godt. Vi fandt den, der hedder 192, 168, 68, 73. Og eftersom at det er den eneste her på vores netværk, der ikke har noget navn, og ikke rigtigt vi kan kæde sammen med noget andet, så er det den, det er.
Derefter så går vi over i vores Home Assistant, og som I kan se lige nu, så er mit overview, det er sådan rimelig corrupted, fordi at jeg ikke får signal fra min Grobat Data Bridge. Det du gør, det er at du går over i Hacks. Og inde i Hacks, der går du ind under integrationer. Trykker du hernede i hjørnet på den blå knap, Explore and Download Repositories. Og så skriver du Solax. Solax. Så kommer der noget, der hedder Solax Inverter Modbus. Den vælger du. Trykker Download. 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 Så har vi installeret Solax. Derefter så går vi ned i vores indstillinger. Ind under enheder og services. Integrationer, tror jeg måske den hedder på dansk. Nu står mit lige på engelsk. Og så går den ned under Add Integration, eller tilføj integration. Og her der skriver du Solax igen. Kommer der Solax Inverter Modbus. Den vælger du. Og så vælger du, jeg har kaldt den Grobat. Og det her, det skal du bare lade være. Så skal du vælge hvilken type. Det skal selvfølgelig være en Grobat. Så skal du vælge 5. Det betyder, at den henter data hver 5. sekund. Og så trykker du Submit eller videre. Og her, der skal vi så sætte den IP-adresse ind, som vi fandt tidligere. Og i mit tilfælde, der var det så de der 192.168.68.73. Og så trykker jeg Submit. Så skal jeg vælge hvilket område, hvilket sted, hvilken lokation. Og den er ude i mit værksted. Så kan jeg nu åbne har et device her. Og så har I alt det, må jeg lige vil sige, man nærmest kan drømme om. Alt den data, vi kan trække ud af inverteren. Og lige sådan, vi har muligheder for at lade den, altså battery first, og grid first, og load first. Og vi kan sætte nogle export limit, og alt det, man skal bruge til for eksempel at lave automationer, som gør, at man for eksempel ikke sælger, når strømmen er for billig, og at man ikke, at man vælger at lade, når strømmen er også billig, lade batterierne op og eksportere, og alt det der. Altså, jo mere info du har, jo mere har du givetvis at arbejde med. Det var sådan set det, og det var måden, man sætter den her Grobat Data Bridge op på. Jeg håber, at I kan bruge den her video til at få jeres bridge sat op også. Hvis I har nogle spørgsmål eller noget, så er I selvfølgelig altid velkommen. Det er ikke rocket science at sætte det her op. Det der er den sværeste del, hvis jeg må tillade mig at sige det. Det er lige at finde IP-adressen på bridgen, efter den er koblet på netværket. Men hvis I har nogle spørgsmål eller noget, så er I velkommen. God aften.